Der forudses dårligt vejr i morgen, og for personalet i Freedoms kontrolrum, et af de bedst bevogtede områder på skibet, er situationen alvorlig. Freedom skal i havn i Grand Cayman, en populær shoppingdestination og et berygtet område for skibsvrag. På havbunden omkring øerne ligger vragene af 140 skibe. På afstand kan vi se verden omkring os som en del af et indbyrdes forbundet system. Solen, vandet, jorden og luften forbinder planter, dyr og mennesker i et forbløffende netværk bestående af liv. Vi er nået et punkt, hvor vi kan se, at jordens naturlige ressourcer er ved at slippe op. Ved at adskille og genbruge materialer, der anvendes i vores elektriske varer, genbruger IRP jordens dyrebare ressourcer.